den lidt med det der. Det er det, man kommer for hurtigt derop. Ja, men lige nøjagtigt. Og så skal man have toppet det. Der er lige lidt tid på det. Hold i det. Tag faktisk også bøjlen heroppe. Det kan jeg faktisk sige noget. Ja. Ja, men jeg tænker lidt, at vi kan klare det. Man skal bare lade tænke på det. Ja. Det er nemt at sige. Ja, det er. Men det er fint, at man har vækket lidt herinde. Ja. Det er ude, så der er sådan her. Det er lige hvad? Det er helt kolder. Skal du have den her igen? Nej. Så ryger, så gælder det ikke? Nej. Det skal være den øverste. Spurgte springrytteren om. Ja, jamen det har jeg faktisk altid været i tvivl.